Ja, hej. Jeg hedder Jesper Tække, og jeg er fra Aarhus Universitet, afdelingen for medievidenskab. Jeg er blevet kontaktet af Gymnasiedag for at svare på nogle spørgsmål i forhold til projektet MediaAttack. Og de spørgsmål, de har med at gøre med medie og undervisning. Og det første spørgsmål, det lyder: hvordan bør vi forstå relationen mellem undervisning og medier? Der har altid været en meget tæt relation mellem undervisning og medier. Man kan slet ikke forestille sig undervisning uden talesproget for eksempel. Men også da skriften kom, trykken kom, de elektroniske medier kom, og nu med de digitale medier, har det fuldstændig ændret både rammerne og indholdet i undervisningen. Det betyder så, at de normer, som har styret den sociale sammenfærdsel i undervisningssystemerne, er blevet undergravet af de nye medier. For eksempel dengang, da de elektroniske medier kom, så kunne de små elever pludselig se i fjernsynet og høre i fjernsynet omkring ting, som man ellers først ville få at vide i de store klasser, eller når man var blevet dygtig nok til at læse svære bøger. Så pludselig havde helt små børn nogle informationer om samfundet, som man ikke havde haft før. Dertil så kunne man nu også i de nye medier se, at lærerne ikke vidste alt. Det betød, at lærerens autoritet, den faldt. Deres stjerne faldt fra himlen, nu vidste enhver, at en lærer ikke ved alt. Dertil så var det også sådan, at elevernes forældre kunne pludselig se, at eleverne ikke blev behandlet særlig pænt hen i skolen. Det, som man nu kalder for den sorte skole. Og alt det her, det betød jo så, at man måtte have nye normer for, hvordan at undervisning egentlig skulle udspille sig rent socialt i skolestuen. Nå, det næste spørgsmål lyder: de nye medier, hvad står vi overfor? Jo, den måde, hvorpå at mediemiljøet nu bliver ændret, hvor vi har fået digitale medier, er først og fremmest det, at nu har vi fået parallelle interaktionssystemer. Det vil sige, skolestuen, skoleklassen er ikke mere det her lukkede system, hvor kommunikationen er inden for de fire vægge. For nu kan man pludselig via sms, Facebook, Twitter og e-mail blive kontaktet hele tiden af alle mulige andre sociale relationer, netværk, som man indgår i. Det betyder, at skolestuen nu er pivåben, og alle kan ligesom henvende sig til os, som det befinder sig inde i skolestuen. Det tredje spørgsmål: hvordan har skolen reageret på den nye mediesituation? Ja, desværre ser det ud til, at man har reageret med forbud. Forbud er dårlige. Der skal kontrol til, det går ud over tilliden. Og hvis der er forbud, så giver det også sådan den her kriminelle adfærd, hvor man snyder og gør det alligevel. Det betyder jo også, at man ikke får erfaringer med at styre sit mediebrug. Og dertil betyder det også, at man heller ikke lærer at bruge de store muligheder for at lære, som de nye medier de giver. Og forbud er altså en dårlig idé. Vi har også set, at man kan reagere med ligegyldighed, og det er sådan set heller ikke særlig godt. De voksne må gå foran og have viden omkring de nye medier, og skal ligesom være drivkraft for, at vi får udviklet de her normer, som jo endnu ikke er udviklet i forhold til de nye medier. Ja, det fjerde spørgsmål er, hvad skal vi så gøre i fremtiden? Jo, når vi hverken rigtig kan arbejde med forbud eller med ligegyldighed, så skal vi have fat i det, der ligger midt imellem. Det er selvrefleksivitet. Det er, at eleverne må bevidstgøres omkring, hvornår de forstyrrer sig selv, så de ikke kan lære nok. De må også bevidstgøres omkring, hvordan at de bedst muligt kan lade være med at forstyrre hinanden i den her situation, hvor at de hele tiden kan blive kontaktet udefra. Så de skal altså bevidstgøres, og de skal udvikle evnen til at sige, nej, det her kan jeg ikke gøre, det går ud over min læring. Eller det her kan jeg ikke gøre, fordi så er jeg en dårlig kammerat. Men samtidig med det, så skal man kunne koble sig på de forskellige muligheder, som de nye medier giver. Det sidste spørgsmål, det er: hvad bør være nye mediers brugbarhed og relevans? Det gælder jo om at bruge de netværk, man har. Nu ved jeg alt det, som dem jeg kender ved, for jeg kan bare henvende mig til dem og spørge dem til råds om lige præcis, hvad jeg gerne vil have mere at vide om. På samme måde ligger masser af databaser rundt omkring,
Så lærerne må gå foran og vise eleverne, hvordan de bedst muligt kan bruge alle de her forskellige medier og netværk, som de nye medier giver. Rigtig god fornøjelse med mediedage.